lidt sved i ærmerne, ikke? Men altså, det er jo bare en super fantastisk og meget sjov oplevelse. Og noget, der er jo altså ikke sådan tit, at får mulighed for. Så derfor vil jeg også opfordre publikum til, at det her, det er altså ikke tit, man får mulighed at få til at køre i de her sindssyge mening, og man selvfølgelig hører, hvor har det. Så jeg kan kun sige, at så